Thank you.
De kan ikke lide det, hva'? Nej. Nej, det skal jeg det. Det er nemmere, når de begynder at spise, for så kan de få det på maden. Thank you.
De har lugtet maden. Det er simpelthen det. De er helt oppe at ringe. De har fundet, hvad de får lige om lidt. Jeg skal bare lige være sikker på, at den ikke er for varm. Og når den ikke er det, så... Jeg sætter den lige. Han sød, ham der. Er det Therese? Nej, det er jo sgu Lella. De er bare nuttet, mand. Jeg går lige, ikke, hvis du ikke filmer mine ben. Skal jeg mad? Hvad? Jeg vil lige slukke den, til de har fået mad. Ja, du skal ikke have mig med. Klipper det af. Er det der? Ja. Det er ikke så længe, de kan stå sådan her, men ikke så længe, så er de så hurtigt til at spise det, så de prøver at tage hinandens. Thank you.
Så bliver der leget. Åh, hvor er de søde. Hvad med resten, du? Jamen, de sover. De skal da ud og lege, nu. I for pokker, de er trætte. De er jo hovedet vandet i dag. De er helt færdige, ikke også? Altså, de hører ikke engang, jeg står her, Leif. De er helt væk. De er så trætte. På de overgiver sig fuldstændig. Det skal de da. Ja, ja. Hun opdrager dem. Nogle søde børn, du har. Hvad laver du? Ej, jeg skal lige have taget kameraet. Prøv at se, den bliver bare liggende. Ja, det bliver sgu da bange. Det er Buster. Det kan du sgu da ikke lide. Nej, de har ikke noget imod det. Hun leger om det. Ja. Men den er ikke helt vildt, når den lægger sådan noget af halen med benene. Den er sgu da ikke vildt. Nej, det er da en naturlig ting. Det er en naturlig leg. Wilson. Hej. Hej, Wilson. Hvor er I lækre. I er saftsus med dejlige. Det bliver svært. Nu ser Wilson. Han er ved under her. Ja. Mm. Jamen, det er simpelthen bare så dejligt. Mm. Det bliver svært at skabe med. Ja, det gør. Men vi har ikke plads til så mange små vapser. Der er tre mere derinde, så. Ja.